I dag skal vi se på Flowerpot Portable bordlampe fra Antradition. Bordlampen er designet af Werner Panton og er en miniudgave af den populære Flowerpot bordlampe. Den er 29,5 cm høj og har lysdæmper med tre forskellige niveauer. 100%, 50% eller 20% styrke. Styrken justeres nemt med touch-funktionen på toppen af bordlampen. På fuld opladning kan bordlampen anvendes i 11 timer på fuld lysstyrke. Den kan anvendes både inde og ude, og det er en rigtig god gaveidé fra Antradition at få sig 10 forskellige farver. Oplev Flowerpot Portable hos lysmesteren i Ringe kun 14 minutter fra Odense og Svendborg.